Videre. Det er godt. Videre. Nej, jeg gider ikke på YouTube. Er du op? Alle er på YouTube, come on. Okay, vi følger dem. Ja. Hallo, Standard. Ej. Altså, vi kan godt. Ej, nu stoppede den. Jeg kan stadig optage. Okay, godt. Det er smukt. Ja. 100 kroner for den der. Skal vi også have været fremme? Ja. Det er dejligt, det der. Det er mange seertal. Vi skal have os begge to. Jeg skal godt have de rømme. Ej, Vil du også på YouTube? Jeg var også med. Ja, du skal også med. Så var jeg god igen. Så stopper op i den næste. De her patter, det giver altså også seertal. Også dine patter. Sådan rigtigt. Sådan der. Ja, det giver også seertal.